og jeg skal høre, om der er en med på telefonen. Ja. Hallo? Hej, er det Tina? Ja, det er så. Tina, du er vores vinder på en række! Og lad os lige prøve at gå over og se her på, hvad du har vundet, Tina. Nå, nu skal jeg lige først høre, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra en lille by, der hedder Holbjerg. Holbjerg, hvor ligger den henne? Den ligger sådan lidt tæt til Randers. Okay, så du er dernede, hvor folk hopper i åen i øjeblikket. Det er godt. Men nu skal du prøve at se her. Du har faktisk vundet GPS'er fra Garmin til hele familien. Og det er sådan nogle cykelcomputere her, hvor der er indbygget GPS i, og så farer man aldrig vildt, hvis man har dem på. Og så skal du have noget mere. Jeg tror også, du får et gavekort, som vi har stående her til billigparfume.dk. Der kan du se, der kan du gå ind og købe alle de kendte parfumemærker. Så skal du lige have noget TT.